Jeg er Jax, og jeg er taget med Red Bull på Musik i Lejet. Lige nu står vi på det her hotel, vi skal sove på, hvilket er en højskole her i Tisvilde Leje. Der var lige en lambo derovre helt casually. Det bliver vildt. Vi har fået vores backstage-armbånd på nu, og om en times tid, vi spiller Yo-Joint. Så er vi altså klar til rave lige om lidt. Det er fandme Red Bull DJ-vogn. Det er den, han skal spille fra her om en lille times tid. Jamen se herinde, der er lige sådan en god gammeldags, det er 3000 her. Kæmpe højtaler. Det bliver fandme fedt. Færdig nu. Yo man og crowdsurf. Fuck, det var sindssygt det der. Vi har også en dag i morgen. Det er tilbage på hotellet. Så det er putkassen. Ses i morgen. Åh, jeg er brændt i dag, Fred. Jeg kom først ind kl. 3-4 stykker i går. Efter Yo-Joint. Jeg har crowdsurfet. Og det var så fucking fedt. Og nu skal jeg have noget fedt med chips. Og jeg glæder mig. Fordi jeg føler ikke, jeg har fået noget ordentligt mad på den festival her nu. Det der backstage mad i går, det var godt nok de fritter, der jeg aldrig prøvede noget. Der var så for tyrestigt. Nu skal jeg bare have en fisk. Så jeg har fået nogle gange fish and chips, 55 kroner, men så tager sovs, se hvad det kan. Lidt for meget for tyre, men det kan noget. Det er fandme en hellig gral det her. Ellers er det mig, der er rigtig lille efterhånden. Jeg kan nok få at vide, at jeg er 51. Ja, det er. Sådan en, jamen altså, er det rosé, eller hvad var det? Rosé, hvide. Ej, den er god, den er sådan sød. I dag er vi nødt til at teste, om en menneske er født med en halv promille for lidt. Derfor skal vi nu ud på pladsen og lave et lille eksperiment. Vi er på vej hjem nu. Musik lejet. Det var fandme tungt. Altså tak fordi I så med i den video her. Jeg skal gerne kunne tænke sig at se mere fra festivaler af. Jeg vil næsten sige, at I skulle vente til næste år, men
Jeg har jo fucking en festival med, jeg skal til. Det er kraftedeme for meget, det her, mand. Og kæft, jeg har været til Roskilde, jeg har været til Tinderbox, jeg har været til Musik Lejet også. Og så har vi også en mere i august. Fuck, det bliver vildt. I hvert fald, jeg håber, I nød video her. Skud til Red Bull for at sætte mig afsted. Hvis I godt kunne lide en video som den her, så tjek den her ud, for den er i samme kaliber. Og hvis I godt kunne tænke jer at se, hvad YouTube har lyst til at spytte i hovedet på jer, tryk på den her op. Og så synes jeg bare, I skal fucking subscribe og like den her video her, og smid en kommentar om, hvad for nogle festivaler jeg skal ramme næste år. Det er lige før, man næsten skal spille næste år. Men det må vi lige finde ud af. Det må vi se, hvad efteråret og vinteren den kommer til at trække ud. Vi ses. Tak lige så med.